mesteren lyst til at se pelargonierne. Hvad for pelargonier? Ja, altså, alle dem, som borgmesteren har bestilt til byfesten. Nå, dem! Jo, jamen, de er fremme nu. Jeg har lagt hele sæsonen an på den levering. De er meget, meget fine. Tvivler ikke, Moser, I tvivler ikke. Der er vel ingen uler i mosen. Hvilken mose, Mosehøj? Jo, Elvi, min datter altså, hen i banken. Hun siger, Hvad siger Elvi? Ja, hun siger, at festkomiteen har brugt pengene. Hun siger, at jeg er en idiot, at jeg stoler på den leverance. Men så sagde jeg, hvis man ikke kan stole på borgmesterens ord, sagde jeg, hvem faren kan man så stole på? Godt sagt, Mosehøj. Godt sagt. Jo. Jo, men borgmesteren ved vist ikke, hvor meget der stopper spil for mig. Hvad skal jeg gøre med alle de pelargonier, hvis... Nå, hvis de ikke bliver brugt til byfesten, jamen jeg ved det, Mosehøj. Jeg ved det. Og bankdirektøren ved det også. Vær sikker på det. Og de klatter i hovedbogen. Nej, det var pinden der. Nøglerne til kasseskabet. Ja, det er ja, ja. Ja, nøglerne. Ja, jeg har det, ja. Og de drikker i arbejdstiden. Nej, det... Det er min frokostpilsner. Det var de nøgler. Det var dine nøgler. Ja, nøglerne, ja. Ja, ja jeg havde... Ja. Ja. Det var ikke nok pænt af dem. Ja, jeg bliver så nervøs altid. Er gået op for mig. Jeg er temmelig skrab i hjernen. Værsgo. Nej, tak. Vil de ikke nok beholde dem? Som påskyndelse. Tusind tak. Selv tak. Ja, jeg drikker for øvrigt ikke øl. Sig mig, er der ingen ekspedition her? Jo, nu skal jeg være.